Michael Porter er en amerikansk økonom, der har haft stor indflydelse på, hvordan vi forstår økonomisk og social udvikling. Han beskriver, at lande typisk bevæger sig gennem 3 udviklingsstadier. Først en faktordrevet økonomi, hvor væksten bygger på billige råvarer og arbejdskraft. Derefter en effektivitetdrevet økonomi med fokus på produktivitet, uddannelse og infrastruktur. Og til sidst en innovationsdrevet økonomi, hvor væksten skabes gennem forskning, teknologi og nye idéer. Men Porter kigger også på mere end bare økonomi. Han har nemlig været med til at udvikle Social Progress Index, som måler, hvordan mennesker faktisk har det, uafhængigt af BNP. Indekset ser på 3 ting. Grundlæggende behov, som sundhed og sikkerhed. Fundament for trivsel, f.eks. uddannelse og miljø. Muligheder som frihed og menneskerettigheder. Kort sagt, Porter minder os om, at ægte udvikling ikke kun handler om penge, men om menneskelig trivsel og social fremgang.